Vi befinder os i det skønne Hornsherred. Her ligger et bryggeri, det hedder Hornbier. Nå ja, det kunne lige så godt have heddet Hornøl, men det lyder lidt dumt, synes de. Og det gør det egentlig også. Der kommer en. Han ligner nu godt nok mest en bondemand. Jamen er det ikke mærkeligt, at man kan lave øl af sådan noget tør korn? Jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre om, hvordan de gør. Jeg skal lige kort beskrive processen, når man laver øl. Vi så før, hvordan det blev malet malt ude i containeren ude. Der har jeg min maltmølle. Og jeg bruger flere forskellige malte, afhængig af øltypen. Mørke malte til mørke øl, lyse malte til lyse øl. Under processen derude, der bliver det jo så knust, knækket, kernerne bliver knækket, og så bliver de sneglet. Jeg har sådan en flæksnegl. Ned i det kar, der står dernede, det er mit mæskekar. Og der skal jeg ramme en temperatur på en 6-67 grader. Jamen, det lyder da spændende. Men det er da vist også lidt svært. Jo, altså, det kan man jo sige, men øvelse gør mester, vil jeg sige. Og man skal kende sit bryggeri. Det er ligesom håndværket i det. Det står dernede i en time til halvanden, så bliver det pumpet. Nu ligner sådan noget havregrød. Så bliver det pumpet op i de her kar. Det er sigkarret. I sigkarret, der er en sig nede i bunden. Det betyder, at alle partiklerne, og det er så altså malten, bliver tilbage. Og det løber ud, det er urten, som er sukkerholdigt vand. Og det løber så over tilbage i det der var mæskekar før. Nu skifter det navn. Nu er det et kogekar. I mit bryggeri er det sådan der. Og så skal det koges. Men i den tid her, hvor det løber igennem, det kan faktisk tage flere timer, afhængig af øltypen. Der er der helt stille i bryggeriet, fordi den her står så højt, at det kan løbe selv 4 meter ned til gulvet. Så med musik, det er dejligt. Så han skulle være brygger? Hvad er grunden til, at der er sådan nogle pæne billeder på? Jamen det er da fordi, at det er rigtig sjovt at brygge øl, men det er så også sjovt at lave nogle billeder til ølene, som passer til ølene, og som med fest og farver og lidt humor og lidt godt humør. Det er jo det hele går ud på. Jeg synes nu konen, hun er pænere. Jamen det er da næsten både synd og skam at klistre dem på flaskerne. Nej, slet ikke. Det er faktisk rigtig sjovt at få sine billeder ud så mange steder. Og på sådan en lille rund flaske, men jeg har jo også originalerne stadigvæk nede i galleriet, og der har jeg også en hel masse andre billeder, som jeg også laver, og som er sådan nogle helt andre billeder, for eksempel sådan mig, at man kan kalde det mere følsomme billeder, og mere seriøse billeder måske, nogen vil synes. Hvordan må det hele startede? Kan vide, hvordan de fik sådan en skør idé? Ja, hvordan får man sådan en idé? Altså, det er jo en gammel drøm, kan man sige. Altså, jeg startede jo faktisk som håndbrygger. Det kaldte man ikke dengang, men helt tilbage midt i 70'erne, hvor jeg skulle lave billigt øl, for jeg havde ikke råd til at købe dyrt øl dengang. Når urten har kogt i en time eller anden, nogle typer, der går ud faktisk 2 timer, så er det klar til nedkøling, og det sker gennem en varmeveksler, hvor vi får varm vand ud på den ene side og kold urt ud på den anden. Og så skal det ind i gærtankerne. Nu skal det gære. Og vi har sådan nogle dejlige unitanks her med kejler i bunden, så gæren kan blive nede i bunden. Og så på den måde, så kan vi sortere gæren fra, og så få ren øl ud af det. Der er en kælder. Hvad er der mon nede i den? Ja, nede fra kælderen. Dejlig mørk kælder, vi har her. Klosterbryg. Det er, hvad vi kalder det her. Funky Monk hedder den. Det er sådan en rigtig belgisk øltype. Ligesom man har lavet dem i Belgien i flere 100 år. Nu bliver de også lavet i Kirke Hyllinge, og så kan vi altså gemme dem med i vores dejlige kælder hernede, så de laver rigtig længe i forhold til så mange af vores andre øl, som skal være friske og nye. Men den her må gerne have nogle måneder på bagen. Funky Monk. Nå, er det så sådan lidt munk over ham også? Alle vores øl, det bliver udviklet på det lille bryggeri, som jeg står med her siden af mig. Det var sådan en drøm, der er gået i opfyldelse her ved juletid, at jeg fik mig et lille kobberbryggeri. 100 liter. Hvem jeg fik det af? Jeg fik det af
vores hund, en Labrador, den hedder Buster. God hund, julegave. Ja, men der laver så alle forsøg på. Fordelen er, at her kan jeg lave lidt mere ekstreme eksperimenter, uden at det har de store konsekvenser. Der går lidt i regnestenen en gang imellem, kan jeg godt betro jer. Men det er ikke så meget. Efterhånden så lærer man sådan, hvad der kan gå og hvad der ikke kan gå. Det er jo sådan det, man kan kalde håndværket i det. Jeg glemmer aldrig de første år, hvor jeg lavede øl. Det var udrikkeligt noget af det, fordi så skulle man sådan lige prøve at eksperimentere lidt ud over grænserne. Og det er nemt at lave noget, der er ekstremt, så det skal også smage godt. Det er det, der er kunsten. Vi laver jo en del nye øl, som bekendt. Altså, vi har en forholdsvis stor sortiment. Det er det, man kan som et lille bryggeri. Vi kan lidt hurtigt skifte linje, når vi synes, nu vil vi gøre noget andet. Jeg ved, hvordan det smager. Vi er noget nede i vores kælder. Sort som kul. Næsten. Heroppe bevarer vi faktisk alle vores øl. Nogle af dem meget kort. Det er dem, som skal drikkes frisk. Det her er pilsner-typer, det er de humlede typer. Det er bedst, de ikke bliver alt for gamle, men der er nogen, der tåler nogle måneder på bagen. Jeg finder lige sådan en øjeblik. Den var her. The Fundamental Blackhorn. Vi synes ikke, den kunne hedde andet. Kend den på muldvarpen. Det er en kraftig sag, den her 11% stout. Med masser af specialmalte. Der er ristet malt, der er chokolademalt. Der er noget, der hedder coffee malt. Så har vi brugt honning også, for lige at afrunde den lidt og forsøge den en lille smule. Og sådan så ligget sammen med egetræ og valnødetræ i et stykke tid. Og så er den så kommet på flasker. Nu ligger den så hernede og har det rigtig godt. Det er øl, man drikker til desserter. Den er sådan lidt sødlig. Prøv den til rigtig mørk chokolade. Prøv den til chokolademus og sådan nogle ting. Den er eventuelt et ostebord, det plejer jeg altid at sige. Altså de kraftige oste sammen med de kraftige øl, det går rigtig godt sammen. Vi har også andre ting hernede. Skal I se? Her var den. En syrlig øl. Sørme, om ikke vi er begyndt at lave syrlig øl. Se, Gunhild har været i gang her med penslen og den røde farve. Et surt hoved. Det er specielt måske. Lidt afvigende fra de andre etiketter, men jeg tror sørme, jeg beholder den. For jeg synes alligevel, den er lidt sjov. Og den afspejler, at den her den er syrlig. Og hvordan den er blevet syrlig, det er den blevet, fordi en tredjedel af den øl her har lavet på et egetræsfad i 15 måneder sammen med mælkesyrebakterier. Så bliver der flere og flere mælkesyrebakterier, og de producerer mælkesyre, ligesom i yoghurt, ligesom i kernmælk. Og det kan godt blive for syrligt. Derfor blander man den så op med 2/3 friskøl. Det er så sådan en belgisk type, vi har brugt og blandet den op med. Og så har man et produkt, som kan minde lidt om de belgiske gøse. Den skræmmer ikke nogen, så syrlig er den ikke. Prøv den. Den slags skal man lige prøve 1 gang, 2 gange, 3 gange. Giv den chancen. For 2 år siden troede jeg aldrig, at jeg skulle komme til at kunne lide syrlig øl. Men nu er det faktisk en af mine favorittyper. Så man skal prøve, så flytter man sine grænser. Tro mig. Må ikke det bare kunne sådan være en modedille, ligesom gummisvaberen og automobilen? Skal vi se, der er noget helt særligt. Der er en Oak Ace Cranberry Bastard. Og det er en øl med tranebær, og den er jo godt mod mange ting. Der er nok nogen, der har hørt lidt om. Hvad må det koster sådan noget? Ja, hvad koster det? Altså, jo, det koster, man kan sige, ja, sådan lidt ligesom vin. Altså, det er jo også, man kan også godt sammenligne det med vin. Det er håndlavet og... Ja, til den pris, så må det da være godt. Hvem køber det så? Jamen, det kan købes i specielle forretninger og delikatessebutikker, vinhandlere og forretninger, der har mange forskellige specialøl. Men vi sender også noget til udlandet. Det kan være Finland, for eksempel, og Sverige og Italien, Belgien også. Jeg troede da ellers, de havde nok der. Jeg ved, hvordan det smager. Jamen, hvordan det smager? Jamen, altså, der er heldigvis nogen, der synes, det smager godt. Det er vi glade for. De 3 år, hvor vi har brygget øl, har været en stor fornøjelse for os. Danske ølentusiaster har sørme for 3 år siden, 2,5 år siden, valgt den her som den bedste nye øl. Det er år 2008, og det var faktisk det år, hvor vi startede vores bryggeri, så det var jo en fantastisk begivenhed for os. Så kom der lige en kat ind. Ja, Caribbean Rum Stout blev det år. Sidste år sørger om ikke danske ølentusiaster valgte vores bryggeri som årets bedste bryggeri. Vi delte det sammen med et andet bryggeri. Og det år der havde vi også fornøjelsen af den her. Den var nummer 2 i kapløbet om årets bedste danske nye øl. Så det var også en rigtig stor oplevelse for os sidste år. Og så om så ikke i år danske ølentusiaster valgte vores bryggeri som årets
Danske Bryggeri 2010. Og der var vi i opløbet med en øl, der hedder Hophorn, en meget humlet sag. Svenskerne kan godt lide porter, stout, Gripen, Russian Imperial Stout her blev valgt som årets bedste Imperial Stout på Porter Festival i Göteborg. Så jo, vi kan ikke klage. Det har været nogle fantastiske år for os. Og rart at høre, at når folk kan lide vores øl, vi spænder jo vidt. Lige fra en frugtøl her med kirsebær, vi har også en frugtøl med hindbær, over de meget humlede øl i pærerne, og så over til nok vores kraftigste stout, Fundamental Blackhorn, som jeg har talt om tidligere. Vi siger ikke, at alle folk skal kunne lide alle vores øl, men vi vil gerne i vores sortiment have i hvert fald nogle øl, som man kan lide. Og derfor spænder vi så vidt, som vi gør. Det er jo ikke alle vores øl, som er super populære blandt, kan man sige, de lidt mere ølnørdede typer. En frugtøl, jamen den appellerer nok mere til andre mennesker, meget til kvinderne, tror vi på. Og dem vil vi gerne have i tale. Husk, kvinderne udgør mere end 50% af befolkningen, og de udgør mere end 80% af købekraften, når vi taler dagligvarme. Så det er spændende publikum. Nå, men de ser da glade ud. Så det er jo godt nok.